Og vi kører. Velkommen til A-holdets julekalender. Gå helt op. Ja! Okay, gutter. Nej, vent lige. Nej. Nå, hallo. Vi er i gang. Julemand, må vi få os øl? Jamen, i dag har vi en blanding imellem OP og den gode klassiske OC. I dag skal contesterne blande de to øl. Bland ølene. Vi har den. Bland. I dag. Hold nu kæft, den penge for helvede. Bland nu for helvede. Vi skal blande, så halv. Halv. Okay, halv. Det er fint, Jens. Det er fint. Her. For helvede, Bobby, det er alt for meget. Sig mig det. Prøv lige at dække dig. Lad os skåle. Hvorfor er der noget rødt i min? Vi har en blanding her. Hold nu kæft, Simon, I er en fed fisk. Drenge, skål! Det er en blanding af OC og OP. Kan det bunde? Dagens udfordring. Stødbold på Gustav. Og hvem vil give det? Jeg tænker, vi skal have en gæst eller give det. Nej, det er ikke nu. Vi skal have armbånd på Gustav! Vi skal have et dilemma først. Vi skal have et dilemma først, Simon. Hvad siger vi? Jeg vil godt lave et dilemma. Julemand. Dilemma. Jeg har et dilemma. 6. Ej, stop med den der nu. Der er en dreng på. Hey, hold nu kæft. Hallo. Stop for Der er en dreng på 15 år, der siger: hej, jeg er en dreng på 15 år, og jeg har ikke prøvet at have sex før. Jeg synes, jeg er den eneste på min alder, som ikke har prøvet det før. Alle andre drenge i min klasse snakker hele tiden om det, at de har knippet en ny hver weekend. Hvad for en klasse gik han? Jeg ved ikke, om det er en dårlig ting, at jeg ikke har gjort det før når jeg er 15. Jeg tror, han er homo. Hvad skal jeg gøre? Han er homo. Fedt. Meld dig ind i bøssemiljøet. Der er homo, der er samme standarder. Meld dig ind i bøssemiljøet, for det så får du sex inden for en dag. Så bliv bøsse. Nej, det er det. Har I nogen bedre råd end at blive bøsse? Stil os selv i hovedet. Skal sgu af for broen. Ellers tag selvmord. Nå, er vi Broen klar? er der altid. Er du klar, dreng, til klasse udfordring? Eller tag selvmord. Okay, stød. Hold nu kæft, Stop jeg nu. slår dig. Gør det! Jeg slår dig i hovedet. Hallo, lad ham nu gøre det. I'm driving home for Christmas. Kom nu bare, gør det nu. Hvorfor så? Simon, gør det for ham. Nej, jeg skal nok til at gøre det. Det gør ikke ondt, jo. Du er færdig nu. Skal vi lige alle gøre det? Vi skal alle. Nej, du skal 8. Den skal da ramme jo. Den skal ramme den nerverne. Nerverne? Helt. Prøv at låne af flot, mand. Nu starter den ikke. Det er lidt Til trømmerækken. Har vi ødelagt det? Nej, det virker ikke. Der står P. Pik. Det var nok for denne episode. Tak for i dag. Nej,